så er for dem, der kun skal ind og købe én pakke. Og de skal så vente så lang tid. Fuck, det er noget for dem. Eller for eksempel for mig, der skal ud og købe en pakke nu. Okay, okay. Jumbo Premium Gold Pack. Okay. Bang! Den er købt, guys. Lord. Hold fast, man. Yo, velkommen til stream. Den er gennem i... Legend. Legend. Van Basten. Hvorfor fuck er det ikke Legend på PS4? Jeg vil gerne have Legend på PS4. Okay, vi fik Legend. Lad os se, så lort nu. That Legend. Gem ham bare. Tak dem. Tak for Zoro. Lad os gå ind i Division Camp. Og se om vi kan få nogle point. Om vi kan se, vi får nogle point. Åh, det er jeg, det er jo. Han har Bayern badge, så Chelsea trøje. Jeg har Chelsea shirt, når jeg er der søndag, så skal jeg min weekendstrøje på. San Juan, Chile, Serge, Alexis Sanchez, Ramirez, Oscar, Fabregas, Baines, Mangala, Koscielny, Volkert og Hugo Lloris. Og så har han en tyrkisk liga manager. Fedt nok, siger bare. That's a nice team. Den dyreste er sikkert Alexis. Det hold. Jo. Tak, Johan. Jonathan. Jeg kan ikke se, om det står Jonathan eller Johan. Det var en dårlig. Det var vand. Do this. Oh my god. Du skal bare lige vide. Den dyreste spiller. Pagel. I got the pack, Paul Sacho, Aguero. Oh my god, I ikke frisk back there. Okay. Sturridge, han er fucking vildt i år. Men han plejer altid at vildt. Fuck man. Og godt det der bruger ting. Daniel Sturridge er pretty beast. Som altid. Har du Aguero? Ja, selvfølgelig. Hvem har ikke Aguero? Jeg har sgu da også lavet en dårske. Girls, they got it. Der er kun én ting, der mangler på det her. Og det er, at jeg bliver god til FIFA. Jeg er fucking lort til FIFA. Oh, der er meget, man. Jeg tror, jeg vil være god i et FIFA. Hvor jeg havde en god rekord i også. Det var FIFA 12. Alle andre fucking FIFA har jeg så haft dårlige rekorder. Oh my god, straffe. Oh my god, Tim Jansen. Jansen, why are you doing this to me? What caught us? What caught us? Cancel. Who do you love? Han tager med Fabry. Tag den her side her. Tag den anden. Peter Cech. For the win. Og så Aguero. Han er på farten. Nothing can compare. Okay. Det er så lort løb. Carl Walker, du får hurtigt til at kunne miste den. Jo, vand. Okay. Så har vi. The Prince of England. Rooney. Oh my god.
Hvis den går ind der, så bliver jeg gal. Så bliver jeg sgu gal. Den gik ind den nu. Det er ikke tid til at roste med Mario Götze. Come on, guys. Come on, guys. Oh my God, Sturridge. Sturridge. Oh, boating. This. Oh. Send him in. He's done. There's no green. Fucking counter-attacker mig bare helt vildt lige nu. Det er frispark. Okay. Okay. The diving det der. The fucking diving. I can't compare. Løven. Come on, Dorski. Du skal ikke prøve alle dine niller hele tiden. Slot town fan, ikke dine niller hele tiden. Find out. Prince. What a save. Jeg kan sgu vise jer mit hold derefter. Hvis I gerne vil sådan et hold. End the problemers. Hvordan kan du ramme stolpen, Götze? And there we go. Sergio. Aguero. Scored. Get the... Oh, sorry. Tag i mikken. Men efter Sergio, efter Gødt sammenstøjden, så kommer Sergio Aguero bare ud. Eller bare spore. Der er der Aguero. Så laver han Dovski. Der er der rådning. Jeg ved ikke engang, hvad han spiller med. Jeg kan svare. Det kan være. Ja, der er det. Rooney. Er det Lloris? Det er Hugo Lloris. You can do nothing, son. Husk ikke at glemme at tjekke beskrivelsen, der er min Facebook-side, min Instagram-side og min Spotify-playlist. Når jeg sådan bare hygger mig, så hører jeg til den playlist, og det er sådan... Ud på hvad smag man har, jeg kan godt lide. Aguero. Rooney. Okay. Vi har scoret 2-0, og pludselig har jeg et rødt kort. EA Logic. Det er så meget straffe der, men vi skulle da ikke have bolden op i hænderne. Så er det tilbage lidt nu. Excellent positioning, and the interception is made. Okay. Rule the world. No, I forgot to be too short for the headers. Good, so. Oh my God, no. Okay, good now. No, then you have to Peter check. Fordi ham Jansen der, han har fået rødt kort, så skulle vi skulle ud og lede efter en ny venstreback. Og det der ikke kom ind i billedet, jeg vil gerne have, at vi vil finde en venstreback. Udover
en form Rodriguez, Ricardo Rodriguez, ud af ham, ud af Alaba. Så skal vi prøve at finde mig en venstre back, hvis I vil. Det er lige meget hvem der er. Bare jeg er sgu ikke råd til Alaba og inform Ricardo Rodriguez, dem har jeg ikke råd til, men hvis I gider, så skriver en venstre back og Bundesligaen. Vi kan bruge. Den har vi. Jeg føler som om, at jeg er bagud. Det er mærkeligt grund. Hvorfor har Oscar Azard skammet med mig? Now Bastian Schweinsteiger. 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 Oh my god. We own it. Girl. Finn Lever, man. What a chance here, got to be. just off target. Yeah, unlucky because he got some power behind the ball, just not the direction. Get there. Good there. Could be a yellow card here for that. At a first party. Det var en lang aflevering derovre, bagved. Ja, der er en. Selvfølgelig kan man næres til at score. Selvfølgelig kan man næres til at score. Og så Dovski. Ja, Dovski er ikke så god, når han skal prøve at drippe folk. Der er så et gul kort der. Fisk rødt. Det er godt nok. Kun gold. Kun gold. Han trykker, pause. Gå lige over det ind og tjekker. Stadigvæk. Samme antal, så falder jeg, som jeg starter. Oh my god. Den her skal du sgu da have første gang. Yes. For dem der, ser med, tusind tak for det, bare for at se med. Det betyder meget for mig. Det betyder så meget for mig personligt.
Kom nu, kom nu. Gött det där, gött det där. Bro, avslut. Åh, hvor laver du? Det er da dårligt bag, bro. Tænk, laver det der nogle gange. Vi skal i god, vi skal i god standing. Gør det der, Prince of England scoret. Jeg tror, vi har lukket kampen.